En af de ting, jeg er meget optaget af i øjeblikket, og som jeg er rigtig glad for at være en del af, det er, at vi prøver at formulere en ny måde at gå i skole på for teenager. En måde, som er langt mere i tråd måske med et teenage-liv i den verden, vi har i dag, og en global verden, og som er i tråd med det, de får brug for fremover. For vi gerne have skoler, der er meningsfulde, som har lyst til at være der, lyst til at lære og opdage, at det faktisk er fedt. Fordi vi er biologisk programmeret til at synes, det er fedt at lære, så det må man også gerne kunne mærke.